Morten, der er noget vigtigt, jeg må fortælle dig. Selvom du nogle gange kan være lidt dum og mærkelig og irriterende og et kæmpestort fedt møgsvin, Rita, så tror jeg, du er parat til at høre det her, som jeg har holdt inde i rigtig lang tid. Ja, hvad så, Rita? Ej, jeg driller bare Morten. Rita, kom nu til sagen. Det er svært at fortælle det her. Er du adopteret? Ja, hvem er ikke det? Rita, hvad er det? Har det noget med os at gøre? Nej, jeg sagde, der var noget vigtigt, jeg skal fortælle dig. Mine forældre vil gerne møde dig igen. Nu? Ja, er det noget, du har lyst til? Det tror jeg altså ikke. Pyha, for jeg har allerede sagt ja. Vi ses i aften, Morten. Tag noget pænt tøj på. Nå, Morten. Hvordan fanden er du gået hen og få dig sådan et grimt ansigt? Ej, lad være, Berthe. Kan du ikke se, at drengen har lavt selvværd? Bare fordi, at Morten er grim, så elsker jeg ham da stadigvæk. Synes du, jeg er grim? Ja, Morten, det skal du ikke være ked af. Du har større problemer end det. Hvordan går det med jer to? Har I et godt forhold? Altså, jeg føler nogle gange, at Rita måske ikke helt giver mig den opmærksomhed, som jeg har brug for. Nej, se, pandekagerne er færdige! Oh my god, skal vi have pandekager? Ja, og det er ikke engang spinatpandekager. Vi har da aldrig fået spinatpandekager. Nej, det er jo det, jeg siger. Er der så sket noget spændende i dag? Altså, jeg så Titanic. Og jeg blev ignoreret af Rita, fordi hun så Titanic. Rita, vil du med i biografen? Jeg giver. Rita, vil du med på karaoke bar? Jeg giver. Rita, vil du... Au, for helvede! Ah, Rita, jeg tror, jeg brækker mit ben. Der er givet to. Bare tag et blaster på. Hey, du snakkede til mig. Hold lidt k***, Morten. Kan du ikke se, jeg er i gang med at se noget? Ja, men Morten, jeg så ligesom Titanic. Det er den film med ham, den lækre unge Jack. Og tilbage til det, jeg mente med, at jeg ikke helt får den opmærksomhed. Morten, stop. Jeg gav dig sgu da opmærksomhed i går. Hey, Morten. Hey. Åh, Morten. Tænk, hvis du var Jack fra Titanic, og vi havde en romantisk aften sammen i en forladt bil. Nå, vil vi have det? Ja, men det er du ikke, så... Det lyder til, at du tager lidt fejl af din kæreste her, Morten. Hvad? Seriøst? Ja, det lyder da til, at det er hende, der tilbyder dig noget, og ikke dig, der tilbyder hende noget. Jeg kan ikke tilbyde hende at være Jack fra Titanic. Præcis! Så er det altså dit eget problem. Endelig nogen, der forstår, hvad jeg mener. One by one, baby, two by two, I'll take my socks and switch the mules. Drink some wine, get a little bit drunk, stay in bed all night. Cause one by one, baby, two by two, take my hat and switch it with you. Let's get outside.